Hej, en lille hilsen her fra Mors. Jeg sidder her på min klinik på første sal, hvor jeg har en fantastisk udsigt. Og hvor jeg har siddet her og sidder med utrolig mange skønne mennesker. Videoen her handler om indsmykning. Og jeg tænker man, hvad er indsmykning? Jamen, vi kender jo alle sammen det her begreb med at udsmykke. Og lave en udsmykning. Og placere nogle smukke ting på et sted, hvor der har en betydning i vores hjem. Og det er at putte smykker på os selv. Personligt smykke, eller et smykke, som vi har arvet, eller noget, som har en særlig betydning. Så når jeg taler om indsmykning, så handler det om det her med at rette blikket indad, og bruge begrebet i den indre verden. Indsmykning. Meget af det, jeg laver og hjælper mennesker med, det handler om vores indre verden, tanker og tankens kraft, den indre dialog. Og den måde, jeg gør det på, er også via meditation og samtaler, læsninger, sessioner og meget andet. Så det, jeg tilbyder, det er at lave den her særlige personlige indsmykning, som handler om en guided meditation, som har til formål at få mere fokus på den indre verden. Og give den indre verden mere energi. Meget af den energi, som vi bruger, er egentlig på vores begrænsende overbevisninger og tanker, som egentlig ikke tjener noget positivt. Mange af de tanker, som fylder, som vi kommer til at bruge rigtig meget energi på. Og jeg kan høre meget af det, som går igen hos mine kunder, det er med, at de ønsker mere energi, mere glæde, mere overskud. Arbejde med at få et større selvværd, selvtillid. Og mange af de her hvad kan man sige, energier, emner, som for øjet er usynligt. Så indsmykningen handler om at modtage en personlig meditation, en personlig guidning, som man modtager på Messenger, og har et personligt præg på den måde, at jeg tuner ind på dig. Jeg tuner ind på lige præcis det, som er særlig vigtigt for dig. Hvad er det for et område, du ønsker at indsmykke i dit indre? Har du lyst til at vide mere, så send mig en besked. Skriv til mig, og jeg vil introducere lidt nærmere, hvad det er, det handler om. Kan du have en fantastisk skøn dag i det her smukke forårsvejr.